Hej, og velkommen til vi skal have lavet nogle flere straffe og udfordringer. Fuck, laver min far solbriller inde på mit bord. I don't know. No. Ja, men jeg har været en kæmpe fejl og smidt alle straffene væk, så Frederik... Yes, jeg skal vælge, for vi kan afgøre nogen, så har vi et tal mellem 1 og 2, og han har dem så i sit hoved, og jeg vælger 2. Det er... Og straffen er så... Okay, jeg siger det ikke endnu. Nej, nu mener udfordringen. Nej, straffen. Jeg har udfordringerne jo. Ja. Nå, okay. Jeg trækker nogle... Ja, skal vi sige udfordringen eller straf først? Vi siger straffen først, og du har, det er jeg, der har dem oppe i dit hoved. Det er... telefonfis med en random person. Ja, det tager vi ikke. Nå. Skal vi så tage den anden? Ja. Fodbold kastet i baghovedet. Okay, ja, det er fint nok. For 3 meters afstand. Og det næste udfordring er at se, hvem der kan løbe hurtigst for den ene ende af haven til den anden. Lad os få gjort det. Peace out til den tid. Okay, så det der sker nu, det er, at vi skal have lavet løbekonkurrence. Og løbe uden klipklapper. Hvad? Nej, vi er med klipklapper. Okay. Og vi starter for det der mål der. Så løber vi ned til det der mål, der står der. I kan nok ikke se det. Så løber vi tilbage igen. Derop til igen. Tilbage. Og derop til. Og så ser vi, hvem vi kommer først. Og vi skal røre ved en af stolperne. Okay. Og til sidst, så skal man være inde i målet. Og vi løber med klipklapper. Hvad? I sidste runde, når man kommer til. Nej, man skal hele tiden kun røre ved stolpen. Okay. Okay, og for at gøre det lidt sjovere, løber vi med klipklapper. Og ja, du skal ikke sige det hurtigt. Nej. Ja, du må godt sige det nu. Okay. Ready. Og hvad er det på nu? Ja. 3, 2, 1. Hallo, ej, du skal ikke gøre det sådan der. Okay. 3, 2, lad være så fint. 3, 2, 1, nu! Fuck! Dårligt sagt! Hvad var det nu straffen, den var? For kaste en bold i baghovedet. Nå ja. Altså så er det en spillerbold. Du sagde, at det var en fodbold. Ja, det var en bold. Ja. Okay. Han skal kaste en bold i hovedet. Det skal han. Lige om lidt. Se med til den tid. Her står han skuffet. Og jeg også over han tabt. Ses der. Jeg snød altså lidt ved at sige, at det var en fodbold. Og så lige så snart han sagt, så siger at det var en street håndbold. Og det er en eller anden grøn bold. Det er sådan en her. Lidt grøn ind i det. Men ja, han skal have den i hovedet. Shit, kamera, lort. Jeg skal skudt ham i baghovedet. Og jeg skal skyde 3 meter væk fra. Jeg har 3 chancer til at ramme ham. Og vi har ikke 3 chancer til at ramme dig. Jeg må skyde indtil jeg rammer dig. Nej, jo, det er lederen. Nej, sådan var den slet. Ellers er der jo ikke nogen straf. Jo, det er det. Så gider jeg ikke. Ej, fint, så har jeg 3 skud til at ramme dig. Du rammer tidligt lidt derfra. Ja. Nå. Okay. Ja, det gjorde faktisk ikke ondt. Jeg troede, det gjorde ondt, men det gør det faktisk ikke. Det var derfor, vi skulle have taget en fodbold. Det er ligegyldigt. Ja, men vi går lige tilbage til studiet, og så afslutter vi videoen der. Tusind tak, fordi I så hvad? Ja, okay. Tusind milliarder gange tak, fordi I lavede en... Nej, I så med i Brud showet episode 2. Og ja,
Så håber jeg, I vil sidde med i næste episode. Der kan godt gå lidt tid før den kommer, fordi vi ikke har nogen sommerferie. Ja. Så ja, jeg har vist ikke andet. Vi har vist Det ikke har jeg. andet. Hvad er det? Det har jeg. Hvad er det? Godt. Jeg skal lige gøre det her klar. Hvad er det nu? Nej. Ja, vi ses alle sammen. Nej, jeg har trylt. Nej, du skal ikke vise dem. Ingen mønt. Vel? Ja, vi ses alle sammen.